YouGov er et internationalt analyseinstitut med forbrugerpaneler over hele verden. YouGov-panelet har tusindvis af medlemmer i Danmark, mænd som kvinder, i alle aldre fordelt over hele landet. Som medlem af YouGov-panelet modtager du løbende invitationer til at deltage i spørgeundersøgelser. Du modtager invitationen via e-mail, og du kan besvare spørgeundersøgelsen hvor og hvornår det passer dig, derhjemme eller på farten. Spørgeundersøgelserne er altid anonyme og frivillige og tager gennemsnitligt 10 minutter at besvare. Du kan blive spurgt om din holdning til alt fra politik, aktuelle samfundsemner, produkter, firmaer til kærlighed og parforhold. Hver gang du gennemfører en spørgeundersøgelse, optjener du point, som du kan indløse til fede gaver i vores pointshop. Du kan også vælge at indløse dine point i vores lotteri, hvor vi trækker lod om en spritny bil hver måned. Så hvis du har lyst til at være med i et fællesskab, hvor din mening bliver hørt, så meld dig ind i YouGov-panelet i dag. Tilmeld dig på vores hjemmeside. Det er nemt. Vi glæder os til at byde dig velkommen.